Hej med jer. Helle her. Nå, nu skal I se, jeg er ude og kigge på... Jeg har et af mine guidede kurser med vilde heste. Ikke vilde heste, fordi det er ikke det, det er. Det her det er heste, som er vilde. Det vil sige, at de er ikke tamme, de er ikke vant til mennesker. Jeg har lige nogle grupper op fra JU's uddannelsescenter med herude. Det er nogle internationale studerende. Det er skide fedt. Og der kommer mange flere af de her kurser her. Det man kan få ud af det her, jeg håber I kan se sådan helt herude i baggrunden på heste. Det man kan få ud af at sidde og kigge på heste ude i naturen, som ikke har interesse i mennesker. De har ikke nogen agenda, de har ikke nogen aktier i mennesker, de får ikke mad af dem, de får ikke godbidder, der er ikke ligesom noget. Der man kan få lov at blive den her flue på væggen, hvor man kan se, hvad det egentlig er, de gør. Og de her heste, de går under nogle fantastiske forhold i noget bakker og noget, noget overdrev og noget træer og sådan nogle ting. Så man kan få lov til at følge de her heste hele dagen og egentlig prøve at sådan sætte sig ind i deres aktivitetsniveau. Og hvad det egentlig er, de vælger, når de vælger noget selv. Og når vi kigger på det, og vi kigger på interaktionerne, så kan vi begynde at drage nogle paralleller over til vores tamheste, og vi kan begynde at tænke i, om der er nogle ting, vi kan gøre anderledes. Vi spotter måske også noget, vi tænker, der er helt normalt i vores tam. Det er bare sådan, heste er, fordi vi kun kigger på tamheste, og så ser vi dem herude, så vi sådan lidt, de gør der noget andet. For eksempel, så har der lige været lidt en snak om noget med stress og sådan noget, og det er altså sådan, at stresssignaler, de eksisterer ikke sådan helt herude. Og det er jo fordi, det selvfølgelig er en påvirkning, vi har på vores heste i det miljø, vi er på, og alle de her ting her. Og det kan vi lave om på. Vi kan gøre noget, og vi kan lære en hel masse af de her ting, også ved at begynde at indtænke og sige, jamen, kan vores folkedesign være anderledes? Kunne vi gøre noget med flokstrukturen og alt sådan noget? Alt det her, det kan du komme med ud og lære om ved at tilmelde dig et af mine guidede kurser med vilde heste. Så de ligger på flokadfærd.dk-siden, og så håber jeg bare, det er noget, der har interesse. Der vil være nogle forskellige steder i landet. Lige nu er de typisk afholdt nede omkring Midtjylland, Kolding-egnen osv. Så anyways, vi ses derude. Ha' det godt. Hej hej.